det er Kongina sammen med den mandige el. Og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit i Kongina. Og den mandige el stinker til Pondus. Hey, så meget stinker jeg heller ikke til Pondus. Du er faktisk virkelig god til Minecraft. Altså, hvad er det her? Hvad er det afsnit 17 eller sådan noget? Det er 15 måske. Altså, jeg tror faktisk, det er afsnit 15 for mit vedkommende. Du har bygget alt muligt sindssygt. Du har bygget en lyserød seng. Du har... Ja. Hvad er det her over? Det er krokodilmaske. Nej, det er da Enderdragens hoved. Det har du sådan en? Ja, det er Tordenskjold. Han kom forbi med den som en gave til mig. Jeg har ikke engang et hus endnu. Og jeg har pyntet lidt herinde, så det er blevet lidt pænere. Så er det glas på marmorgulv eller sådan noget. Ja, ja. Er det ikke fint? Du får OP til Minecraft. Ah. Hvad er det her? Det er bare lige sådan en, hvis man lige får varme fødder, så kan man lige gå hen og sige, ah. Det er værkeligt. Ej, det er værkeligt. Det er det overhovedet ikke. Men, det er det. Ja. Men kom kigen. Hvad skal du derinde? Jeg åbner døren og lukker dem igen. Jeg ved ikke hvad jeg kan. Jeg har den her pakke. Har du set den her? Den er diamant. Åh, hvor er det fedt, mand. Det er diamant. De er også til at være det fisketøjet. Au! Hey, du landede i vandet. Jeg skulle bare lige have... Der var ild i dine fødder. Ro på, der var ild i dine fødder. Var der det? Ja. Var der overhovedet ikke, mand. Det var der da. Du nåede bare ikke at se det, fordi jeg lige tyder dig over i den der vandpøl der. Du er sindssyg. Men El har lagt store planer for i dag. Kæmpe store planer. Han har ikke sagt til mig, hvad de går ud på, du. Præcis. Hvad går de ud på? Kom, Keen. Du ved alt om redstone, har du sagt til mig. Ja! Ja! Alt om redstone. Okay, lad mig lige fortælle først og fremmest. Ja. Redstone 101 med Kom, Keen. Redstone er stof, der findes ned i jorden, som man kan bruge til at skabe sådan elektrisk forbindelse mellem ting. Er det rigtigt? Det er helt rigtigt, Kom, Keen. Jeg stikker stadig ikke så meget til Minecraft, som du siger, mand. Nej, det er også derfor, jeg inviterede dig herover i dag. Fordi du kan se, de her maskiner, der står her, du kender godt Post, eller Alchemy, hvad er det, brewing standen her, som vi ikke smadrer med hånden. Vi smadrer den ikke med hånden. Du har tre! Jamen, jeg har prøvet at lave sådan nogle maskiner her, så når jeg trykker på knappen hernede, så får jeg brygget en potion, som jeg gerne vil have. Nu har jeg så bare ikke lige ingredienser i. Jeg trykker løs, der sker ikke noget. Ja, men de to første her, de er sat op med redstone. Jeg tænkte, nu du er redstone champion, så kan vi lige slutte den tredje til sammen. Du er helt vildt god til det. Så nu får du lige de ting, vi skal bruge her. Jeg kan godt være meget nogen, men dem tager vi så undervejs. Ah, vi har faktisk, hvad vi skal bruge. Fedt. White stained glass paint, er det ikke det? Nej, nu skal du se, Kom Keen. Nu får du lige en ledtråd. Den første stykke, du skal placere, det skal være blokken bag brewing standen. Kan du se den? Blokken bag, der placerer du en repeater. Hvordan kommer den? Altså, du kan ramme den herfra. Hvad er en repeater? Jeg har den nu. Det er den her. Ja, ja. Sådan der. Sindssygt godt, Kom Keen, for så kan vi lige... Så allerede viste du redstone champ. Jeg vil gøre det. Jamen, det var mig, der havde dem jo. Jeg skulle til at gøre det. Nej, du havde dem jo ikke. Men hvad sker der? Prøv at se, Kom Keen. Jeg har gjort klar, så du rent faktisk kan connecte de her. Hvis du bliver lidt tvivl, så er der nogen ved siden af, som du kan gå over og kigge på. Se nu bare der, han gør det, han har gjort det. Nej. Han har gjort det. Ja, det var næsten rigtigt. Sådan. Ej, hvor er det godt, Kom Keen. Se nu bare der, mand. Hvor er det sindssygt smukt, det der. Se, hvad man kan. Ja, du kan indstille dem. Hvor er det fedt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver det nu. Så langt så godt. Tak fordi I så med alle sammen. Kom, Keen har gjort det. Ja. Skal den være der? ja, den skal være der. Den skal bare... Okay. What? Hvad er det? Det var ikke noget, jeg gjorde. Måske er det... Jeg tror, der er nogen, der har summet en boss. Jeg håber ikke, det var i nærheden også, men det lød godt nok sådan. Det håber jeg da heller ikke. Nå, okay, men vi er under jorden. Det går nok godt her allesammen. Okay. Nå, men Kom Keen, du kan placere de der torches videre jo. Det kan jeg sagtens. Ja, ja. Altså, vi kan ikke høre noget, der springer i luften, så det går nok alt sammen. Og der skal også være en på den anden side. Ja. Åh, nej. Ja, det er sindssygt godt lavet, det der, Kom Keen. Ja, da. Hvordan tænder jeg og slukker dem? Jamen, det kan du ikke styre. Du skal bare have en for neden her bagved os. Skal jeg nok selv bestemme? Ja, sådan der.
Så hvad gør de her torches ting? De her, de transporterer energien opad. Det er sådan en stige opad med energi. Så, okay, så man kunne ikke sætte, man kan ikke sætte redstone, altså man kan ikke sætte redstone sådan på side på herop. Nej. Nej, man kan ikke sætte på siden. Det her var den sådan, der er sikkert rigtig mange nemme løsninger at gøre det på, men det var sådan lige den nemmeste løsning jeg sådan kunne finde på op i mit hoved. Aliens måde er den bedste, selvfølgelig. Ej. Er den. Men hvorfor er nogle af dem tændt og andre af dem slukket? Betyder det noget? Det er bare fordi når de er placeret på den måde, du kan se den nederste er tændt, så hvis der er en ovenover, så slukker den automatisk for den. Men hvis vi så sender et signal ind i dem, så skifter de farve og transporterer, eller så skifter de og sender signalet opad. Så her, det er bare lavet sådan. Jeg har lige gjort det. Se, så du det, jeg gjorde det? Ja, så det godt. Så nu skal vi op og hook signalet sådan helt op. Lad os prøve, at vi går den her vej. Okay. Op og hook signalet. Ja. Jeg var altså sådan en kappe. Hvorfor har du sådan en kappe? Men jeg fik nogle vinger, tordenskør. Nogle vinger? Ja, det er vinger, man kan flyve. Har du fået gjort noget ved de der økologiske køer, som står helt indespadet heroppe? Ja, de er helt væk. Nej, du er så ond. Her, kom Kim. Vi er i gang med at arbejde her. Jeg vil redde dine køer. Jamen, jeg har faktisk fjernet køerne, der er under jorden. Der er ikke flere køer. Var der køer under jorden også? Det vidste jeg ikke engang. Nej, det var der ikke. Stryg det. Jeg snakker om de der var oppe, som havde det helt vildt skidt. Jamen, de har det helt vildt godt. Slet ingenting at sætte på dem. Så ondt. Okay, så hvad gør jeg her, siger du? Så kopierer du det. Det er for de andre steder her. Jeg kan lige hjælpe med vans. Jeg kan lige lave det her. Nå, okay. Okay, det er den her. Nej! Der var den igen! Det lyder altså som en boss, hvis I spørger mig. Hvad gør vandet? Det gør, at tingene, som vi skubber ud via dem her, jeg placerer på loftet, de bliver skyllet ned og samlet op. Præcis. Så det her, hvad er det her for en blok? Den nederste blok her, hvad er det for en blok? Skal jeg lige se, hvor der er. Den nederste, den blå dernede? Ja, altså den her blok her, der kommer noget ud af. Nå, det er en dispenser. Det er der, vi putter ingredienserne ind til potionsene. I see. Så når den dispenseren bliver aktiveret, redstone, hvad? Så smider den noget ud. Ja, lige præcis. Og det er derfor, vi skal have et signal op. Kan der så kun være én bestemt, bestemt ingrediens i en dispenser, eller kan der være flere ingredienser i en dispenser? Altså, der kan godt være flere forskellige, men det giver bare ikke mening at have flere forskellige. Hvis du vil have, den skal lave en specifik potion, så er det meget vigtigt, at vi har én bestemt ingrediens i hver af de her, og det skal være i den rigtige rækkefølge. Okay, ellers er det noget random mod. Ja, så kan det være, at vi laver en helt forkert potion. Er du kommet videre med redstone-signalet her? Kom, Kim, vi skal kopiere det, der er andet sted. Jeg siger, jeg vil da have sådan en random potion maker. Det kunne da være sjovt. Ja, men du kan også risikere, at du laver en eller anden opskrift, som overhovedet ikke eksisterer, så er der ikke kommet noget ud af det. Okay, det er noget. Okay, så vi sætter... Tadam! Ej. Tadam! Jeg ved ikke helt, hvad der sker det der. Ja, men det er fordi, du mangler en redstone-torch bagpå herover. Nej, jeg gør ikke. Jo, du kan lige gå ud og så placere den der om bag på der. Sådan det der. Sindssygt godt. Nu fjerner jeg lige de to blokke her. Ej, det gjorde du med vilje, det der. Jeg stod på den, og så fjernede du den. Ej, det kunne jeg aldrig. Kom i, du kan da ikke bare... Se, du gjorde det med vilje, bare for at jeg skulle se ekstra dum ud. Hvordan var det nu, at komme om det her? Jeg har fået den. Dumme mand. Fedt, mand. Okay. Okay, jeg mangler en... Giv mig den der. Jeg mangler sådan en her. Ikke også? Jo. Kan den vende på en anden måde? Ja, der. Hallo, jeg gør det, mand. Jeg gør det! Der er væk. Okay. Ro på. Jeg gør det. Sådan der. Sindssygt godt. Sådan. Ej, hvor er det smukt, det der. Hvor er det bare sindssygt smukt, okay. Hvad skal... Så kommer den herned. Ja. Yeah. Yeah. Du er mega god, Kim. Okay. Sådan. Har du gjort det? Okay, vi ikke. Okay, han har ikke gjort det helt. Ej, du er tæt på. Nej. Og nu kommer jeg til at få den. Jeg smider den lige. Værsgo. Jeg har masser. Okay, fint. Ja, det ved jeg ikke, man. Så, okay, sådan. Så skal der en... Hvordan står jeg rigtigt her? Sådan. Sådan, super fint. Sådan.
Yeah. Ej, Kom Keen, du har bygget den nu. Jeg har lavet den. Jeg har gjort det. Jeg har bygget en potion ting. Åh, ja. Det er sindssygt godt. Det er rimelig okay. Så er vi simpelthen... Så kan du putte... Vil du gerne prøve at brygge nogle potions? Så kan vi lige se, om vi kan finde nogle ingredienser. Ja, mand. Vi finder nogle ingredienser her. Slår dig. Ja, jamen, jeg har sko på, der gør, jeg ikke slår mig. Sidder med beslyd. Hvad sker der, for du har et muligt stof? Det er overhovedet ikke. Slet, slet ikke. Du finder noget stof, du har, som jeg føler, jeg har brug for. Bookshelf 64, dem tager jeg. Jeg tænkte nok dem. Dem har du rigtig meget brug for. Ender pearls, hubs. Dem tager jeg alle sammen med. Okay, Kom Keen. Nu får du nu en ingrediens. Jeg skal lige sørge for, vi har alt det, vi skal bruge her. Fedt, mander. Der. Hey, du må ikke slå, mand. Det var en myg. Der var en myg. Ja. Jeg er ikke helt sikker på rækkefølgen, men det finder vi så ud af. Der den er bare der, den, den skal vi have først i. Så tror jeg, vi skal have dem der i. Og så tror jeg, vi skal have den der i. Ja. Og formentlig den der til sidst. Det må være fire ingredienser. Så okay. Også tager den der. Men jeg har fået en nether ward, 63 spider eyes, en fermented spider eye, og nu ved jeg ikke, hvad den sidste var for en. Jamen, det er så fint. Var det den der gunpowder? Ja, det er præcis. Jeg skal lige sikre mig, at vi skal også lige sætte dem til. Det gør vi derop. Lad os prøve at gå ovenpå en gang. Jeg trykker på knappen nu. Jamen, der er ikke noget i jo. Der er ikke noget i jo. Jeg vil bare trykke på knappen. Ja, det er god med dig. Jeg har gjort det. Fedt, mand. Okay. Ja. Lad os prøve at se. Det, jeg gør lige nu, de potions, vi skal brygge. Jeg putter potions ned i den her over. Sådan tre stykker. Hvad gør de her kister her? Det er for, at jeg er fri for at smide min manuelt. Så kan jeg have en kiste fyldt med potions og det, som der skal i. Ja, hvordan smider de her kister stof i de andre dispenser her? Kan de det? Det kunne... Ikke de her. Vi kan godt sætte nogle kister over, men det giver bare ikke så meget mening, for så mange ingredienser har jeg ikke. Nå. Okay. Den første dispenser her, der putter du nether ward i. Nether ward. Boop. Yeah. Og den næste, der tror jeg, det er et spider eye, vi skal have i. Dut. Og så tror jeg, det er et fermented spider eye, vi skal have i den tredje. Og så gunpowder den sidste. Nemt. Ja. Så tror jeg faktisk, at den er klar til, at du kan give den et skud herude. Hvor er det henne? Det her. Ja. Men jeg skal også have de der... Er der glas? Jeg har også nogle glas. Ja, du kan se, at jeg puttede flaskerne i for oven. Lad os prøve at se. Du kan jo prøve at højklikke på den. Yes, nether ward kommer i som det første, så du har bygget rigtig, Kom Keen. Så langt, så godt. Åh, ja. Det bliver sindssygt godt, det her, mand. Jeg er meget spændt på, hvad der sker lige nu. Ja. Og man kan bare samle de her potion stands op med hænderne. Ja, det kan man ikke. Det er rigtigt, det kan man ikke. Kom Keen, det kan man ikke. Det ved du godt, mand. Det kan man sagtens, mand. Og så kommer spideret i. Yes. Det er sindssygt godt, det der, Kom Keen. Så tager man lige en snack imens. Ja, gør det. Gør det. Det vil jeg også gøre. 100p. Okay. Det er godt, spider-eyed. Ja. Så kommer... fermented spider-eyed. Og yes. Vi har lavet en poison. Ja. Hvad prøver du for mig til? Hvis vi laver den rigtige her, så får du en poison, som du kan kaste på andre, og så giver den bare skade. Jeg tænkte nok, du ville sætte pris på sådan noget. Ja, det skal jeg da have. Instant damage. Ja, præcis. Og når vi så smider gunpowder i, så bliver det til en splash potion. Så du kan kaste den. Splash potion. Jeg glæder mig allerede nu. Yeah. Gør den også skade på sådan en omgivelse og sådan noget? Nej. Splash potion of harming. Hey! Au! Hvad laver du? Må du ikke? Hey, pas på. Jeg slår den tilbage. Au! Ved du hvad det der var? Hvad var det? Det var helt værd. Det var helt værd. Nu vil jeg bare ønske, at vi kunne lave nogle flere, mand. Ja, der er ikke helt ingredienser nok til det. Men tanken er så, at det kommer til at køre. Jeg tror ikke, at løs på knappen, der skal ind. Ingen potions. Ja. Nope. Tanken er så, at hver af de her, det bliver sådan en prækonfigureret potion, man kan lave.
Det er ret smart. Så vil du, når du vil have taget under vandposen, trykker du bare lige der. Og så præcis. Videre. Præcis. Hvad kan man lave af fede potions eller? Man kan lave nogle, hvor man løber hurtigt. Man kan lave nogle, hvor man hopper højt. Du kan lave nogle, hvor du bliver mega stærk. Du kan lave nogle, hvor du kan svømme i lava. Og der er helt vildt mange. Vi skal lave nogle, hvor man kan svømme i lava, så skal vi ned og udforske lava søer. Ja, det er jo... Det prøver vi på et tidspunkt. Jeg skal nok samle ingredienser sammen, så får du lov til det. Vi har helt glemt en vigtig ting, Al. Hvor var det, vi kom ind hen? Her. Vi har Fido med. Og... Hey, Fido! Se bare, hvor god den er. Nej! Nej, du må ikke slå på den! Den er sur på mig. Du må ikke slå på den. Ah! Laver du? Jeg prøver at forsvare mig. Pus ham. Nej! Kom væk, Fido! Kom væk, Fido! Fido, du skal være sød. Vi er et mandhjælp space. Du skal være sød i et mandhjælp space. Det går ikke, det der. Nej, du er for voldsom. Du er for voldsom, men du har været en god hund. Her, værsgo. Nej! Nej! Okay. Pas nu på Fido. Jeg prøver. Stå stille, El. Sådan. Ja, hvorfor kunne jeg ikke fodre før? Det var han ikke var sulten også. Han var så sur på mig. Jeg vil lige prøve at se, om vi har sådan et navneskilt til den. Fido, sæt dig ned! Den er alt for easy. Ja. Jeg giver dit navneskilt. Ja, lad os lige tage en kort pause. Og så er vi tilbage med et navneskilt på Fido. Skal vi ikke gøre det? Det bliver godt. Og så er Fido også god igen. Ja, 100p. Ja. Og vi er tilbage igen. Og El, du sagde, du havde sluppet de der køer fri, så det var biodynamiske, økologiske køer. Det har, det har du sagt, bare overhovedet ikke gjort. Jeg har sagt, at de havde det bedre. Det har de overhovedet ikke. Okay, de har det lidt bedre. De har det meget bedre. Jeg slipper dem fri nu. Du skal ikke slippe dem fri, mand. Jeg slipper køerne fri. Løb! Fido! Angrib! Angrib, Fido! Angrib, Fido! Angrib! Det er fri! Hvorfor går de ikke ud? De elsker at være derinde. Det er det hyggeligste sted at være. Hallo, jeg gjorde, hvad jeg kunne for at lukke jer ud. Så skal jeg også se mod det. Jamen, de vil ikke ud. De elsker at være derinde. Det er god. De er så dumme. Okay, ja, vi har et navneskin til Fido. Ja. Lad os lige prøve at se. Højreklikker så bare der. Ja. Hvorfor? Det skulle hedde Fido. Elgespiser. Den er sød. Det her, tager en god bid. Så er den helt glad. Ja, den er. Og prøv at se, hvis den hopper ned i vandet. Prøv lige at komme med ned i vandet, Fido. Elgespiser. Kom. Okay, det gider den af. Den var sød, før den kom op i vandet, så rystede den vandet, altså. Ja. Den var bare sød. Men El, hvad har du forberedt til os nu? Jamen, Det er det her! Det er skelethæste. Det kan du lidt sikkert... Sådan er det. Det er ikke noget, jeg kunne. Hop. Fri. Kom ud herfra. Hop. Ud. Ud. Jamen, det kan godt være, at det ikke er så gode til at hoppe. I don't know. Det kan også være... Det er nice. Hvor får du dem? Jamen, hvis der slår et lyn ned på øen, så er der en chance for, at de spawner. Så spawner der tre af dem. Jeg tror, det er tre eller fire af dem med skeletter ovenpå. Så dræbte jeg skeletterne, og så beholdt jeg hestene. Så kan man bare få heste? Ja. Hvordan får du dem så lukket inden der og gjort tamme og sådan noget? Jamen, de er tamme. Lige præcis de der. Så jeg bare puttet en sadde på, og så redde dem herover i en indhegning. Jeg vil også. Det kan jeg godt forstå. Velkommen, Kim. Vi skal lave noget fedt, fordi jeg har fået flere gaver af Tordenskjold. Og nu vil jeg vise dig den. Kan jeg placere den her? Okay. Jeg kan ikke placere den her. Men nu må se. Jeg står med den her i hånden. Det hedder en conduit. Og den har jeg aldrig nogensinde leget med før. Har du nogen idé om, hvad den gør? Altså, conduit betyder, at den leder noget, ikke? Jo. Så jeg kunne forestille mig, at den leder et eller andet. Det er en leder. Jamen, det er nok... Jamen, det er flot, ikke? Jo. Men det er noget med, hvis man bygger den rigtige struktur under vandet og placerer den her indeni, så kan vi se under vandet, og vi kan trække vejret under vandet. What? Ja, det er helt vildt crazy. Så jeg tænker, at vi skal prøve at lave strukturen. Og det vi går efter, det er... Jeg kan lige vise dig det. Jeg mindes at have læst, at den skal være... Skal jeg prøve sådan her? Ja. Prøv. Jeg tror, det er sådan en 3x3-ish ting. 1, 2, 3. Ja, lige nu er den 5 gange. Ja, men så selve området indeni er 3x3. Okay. Og så skal den her placeres i midten. Det er vist den mindste struktur, man kan lave. Og så kan man lave sådan nogle ringe udenom os, så den bliver endnu bedre.
Så, men nu må vi se det. Ellie spiser også spændt. Det er det der, jeg har læst og sådan set nogen gøre noget med. Nu må vi se, om det også virker i virkeligheden. Så vi skal hvad er det her ned... for noget stof? Det her? Det er sådan nogle blokke, der hedder Prismarine Blocks. Dem har jeg været ude at købe, så vi kunne komme til at bruge dem. Hvor du får lige dem her igen? Hvor får man dem her? Altså, hvis man skal grinde dem? Der spawner sådan nogle undervandstempler i verden. Og de lader det her. Det skal vi da også. Ja. Yeah. Så okay, men lad os prøve at se... skal vi have de der træk vejret under vandet potions, eller? Jeg tænker, vi lever livet lidt farligt at prøve uden. Okay. Jeg er klar. Altså, jeg kan ikke huske, om vi har en... Eller, jeg spawner jo hen i min egen base, hvis der. Ja. Det er så... Jeg dør nok ikke. Nej, vel. Bare hold dig i vandet overfladen, så... Ja. Eller vi kan... Prøv at se, vi har... vi kan hurtigt komme ind i basen hernede. Man kan svømme ind lige her. Det er så smart. Prøv at se, fedt du. Ej. Så du, den ryster sig. Nej, på min skærm ryster den sig ikke. Den er bare lidt grå. Meget grå, faktisk. Det gjorde den heller ikke på min. Hvorfor ryster du dig, Fido? Kom nu, mand. Jeg ved det ikke. Okay, jeg tænker, hvis jeg... Jeg skynder mig lige at svømme ned her og prøve at placere noget af den. Jeg skynder lige at få det luft. Sådan der. Så kommer jeg nu. Ja. Giv en gas, det er godt, det der. Jeg skal luft. Jeg skal også luft. Okay. Nu kommer det store øjeblik, Kompkin. Nu prøver vi at placere den her i midten herinde. Lad os prøve at se. Gør vi lige sådan der. Skal jeg lige fjerne den her. Skulle du se det? Den er aktiveret, Kompkin. Ja, jeg kan trække vejret her, mand. Og vi kan se her godt. Ja, er det ikke vildt? Det er noget med, hvis man gør... Jeg ved ikke, om det er sådan her. Nu prøver vi lige at se. Hvis man gør strukturen sådan bedre, så vil den virke i en større radius. Nu prøver jeg bare at gøre, hvad jeg sådan har læst. Okay. Spoiler alert, alien kan læse. Ja. Jeg tror også, man kan gøre sådan her. Jeg tror, det her, jeg gør nu, så er det vist det maksimale. Ja, jeg prøver lige at se, hvor langt væk jeg kan komme. Ja. Jeg tror, nu er den bygget maksimalt. Og det er helt vildt lækkert. Den kommer ikke langt væk. Se, den finen! Ej, den fin! Hvordan tæmmer vi den? Jeg vil ride på den. Det kan vi godt, eller kan vi ikke? Det ved jeg ikke. Hvad siger det er fint? Kunne du ikke være vores ven her? Er det ikke noget med, at de spiser kælp eller sådan noget? Wow, kom Kien, prøv at holde... Hvad var det, jeg gjorde? Nej, det kan være, det var vingerne, jeg gjorde et eller andet med. Jeg ved det ikke. Jeg svømmede helt vildt hurtigt lige pludselig. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Hvad har du gjort? Red Bull giver vinger. Hvor blev delfinen af? Den er ovenover deroppe. Den er der, mand. Jeg prøver at få... Fedt. Kan man ikke få den, det her kælp? Det vil... Du kan prøve. Jo, den går og spiser det. Ej, hvor nice. Kom her, mand. Hvor fedt. Der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Den æder det bare selv. Og jeg er altså vild med den her kompkin. Det er for fedt, at vi kan trække vejret under vandet. Det er helt nice. Hvad har du betalt for sådan en her? Jamen, jeg fik den gratis. What? Hvorfor får jeg ikke noget gratis? Der stod en gave til mig for tordenskjold, og så var den der i, og jeg vidste ikke, hvad den gjorde. Men den er helt smart. Hallo, tordenskjold. Hvad sker der for... Hvad med kompkin? Så får alien gaver. Jeg vil også. Nu må jeg se. Prøv at se, nu gør jeg strukturen bedre. Oh, ej, den er... Nu er den ødelagt. Totalt ødelagt. Nej, jeg har ødelagt den. Hvor er der så et tempel herhen? Der er faktisk et over i spawn. Tæt på spawn. Ja. Har du været derovre før? Ja. Overhovedet ikke. Jeg vil bare gerne... Men vi kan ikke rigtig... Vi skal kunne trække vejret ned, så skal vi tage det her med derovre, eller? Ja, ellers tager jeg bare en båd derovre. Nå, men til, vi skal kunne trække vejret under vandet. Jamen det kan være, at Tordenskjold har sat en. Jeg ved ikke, om han har sat en op derovre, men han har bygget sådan en struktur, som er over vandets overflade, så han er ved at gøre det til en farm. Jeg ved ikke, om den er funktionsdygtig endnu. Det er altså smart. Men er det sådan til næste eventyr, at vi det gør kan det? Det kan det sangs med. Det synes jeg da. Den er helt vildt god idé. Det er helt vildt god idé. Den er mega sej. Hvad hedder den her struktur? Hvad kalder vi den? Det ved jeg ikke. Hvad har du? Du er helt vildt god til at finde på navnet. Ja. Ja, okay. Og... Det kalder vi den. Ja. Den er mega fed. Ja, men det var kom, Kit, du må ikke ødelægge den. Den virker stadig. Ja, men nu er det virker lidt endnu.
Hey, kom! Jeg prøver at finde ud af, hvor langt... Jeg prøver at finde ud af, hvornår den ikke længere virker. Ja. Den virker stadig. Jeg bliver ved med at virke. Ja. Det må være, fordi der stadig er en, der går sådan... Hvor meget kan jeg fjerne, før den ikke virker længere? Jeg tror kun, der er en ring, der er aktiv. I don't know. Den er fin. Den virker. Den virker for evigt, den der. Var den er mega god. Åh, ja. Yeah. Eller er det der, hvor du laver sådan en outro-rap? Det kan du tro. Det kan du tro. Hvor vi tusind trækker vejret under vandet. Rap. Ja. Er jeg ved at dø? Nej, det er ikke. Okay. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Fyr et like og nogle søde kommentarer, så det er med at komme keen tilbage med endnu flere Minecraft-eventyr. Åh, ja. Ellers så ses vi bare næste gang. Vi ses alle sammen. Og vi skal på eventyr i det forsvundne tempel. Dun, dun, dun. Ja, kom, Kim bliver klogere, men det er fint. Det gør vi næste gang. Hej, hej.